Hej guys. Jamen, jeg har ikke lige nu, men vi er Imam Semi. Ja. Ja, som sagt, vi er Imam Semi. Os 4. Ja. Guys, vi har lige switched places nu. Nej, vi har lige fundet et nyt stå. Fordi at, det mente hun ikke. Fordi der var en mor, der kom med sin baby. Eller vi forventer det mor. Og så skulle vi ikke lige larme. Jo. Mia, kom. Au. Okay, nu skal vi lige introducere os selv. Hej, jeg hedder Cecilie, og fakta om mig, at jeg går til dans. Hej, Mia, mit liv er ret sus. Ja, det er ikke sjovt. Nå, halløj venner. Jeg hedder Alma, og jeg går til karate. Nej, det gør jeg ikke. Jeg går ikke til karate, jeg går også til dans. Sammen med Cecilie. Og jeg har gået. Jeg hedder Emilie, og jeg går til fodbold. Jo, jeg gør. Nå ja.